Hello, velkommen. Det er spillet Battlefield 3. Jeg skal tage det frem. I dag har jeg rent faktisk 10 spørgsmål. Det her det er bare videoen for, at der er nogen, der skriver om mig på spørgsmål, så tænker jeg, okay, det vil så svare bare på dem, sådan her på en video. Der kan folk, der prøver at svare sådan spørge mig bagefter, ikke? Det første er, hvor har du købt din PC? Jeg købte den på Shark Gaming. Der er i hvert fald ikke link til Shark Gaming på beskrivelsen, men du kan bare skrive Shark Gaming på Google. Det er ikke lige frem så svært. Og der er jo altid mit specs på beskrivelsen, som I alle sammen ved. I spørger sikkert, hvor er det helt præcis du bor? Jamen jeg bor i... Jeg håber egentlig, at det var nok på dit spørgsmål, hvis jeg sådan svarer nok. Tredje spørgsmål. Hvad bruger du til at record med? Det var, jeg bruger Fraps. Jeg prøvede rent så få Bandicam i dag, men det gik særlig godt for det Bandicam, den var lort. Og så prøvede jeg så at få Dextory, men jeg lægger, når jeg ser en video. Men til gengæld har jeg 300 fps, mens jeg filmer, men jeg lægger, når jeg ser videoer. Fjerde spørgsmål. Hvilken mikrofon bruger du? Eller hvad er dit headset til? Mit headset er en SteelSeries 4H. Det er en OK headset, det er ikke ligefrem det værste. Men til gengæld burde det få at fikse mikrofonen. Den er ikke særlig god. Det er derfor jeg får et nyt. Så har jeg en, der hedder spørgsmål 5. Din yndlingsspil. Det var egentlig at snakke om Minecraft, fordi jeg spiller Minecraft så normalt, men nogle gange så kan man jo godt blive træt af det. Altså hvis jeg skal vælge for en top 5, altså nummer 5, det må nok være Battlefield 3. Nej. 5 det var nok med Medal of Honor, Taiwan. Så vil der komme Left 4 Dead 2. Så vil der komme Battlefield 3, det var 3. Kommer der Call of Duty Black Ops 2, det var 2. Så kommer der Minecraft, det nummer 1. Der fik vi lige 5 der. Og så er der et fucked up spørgsmål. Sorry, men nummer 6. Hvem er med i kanalen? Det er mig og Tormentor. 7. Igen, fucked up spørgsmål, det må du undskylde, men kan du lide fodbold? Ja, det kan jeg godt. Og så står der, hvad er dit net, men jeg forstår godt, hvad personen mener med det her spørgsmål. Spørgsmålet det mener som, hvor meget har du uploadet, hvor meget har du i download? Download, det vil nok være, nej jeg ved det ikke, jeg tror det vil være omkring 10. Omkring. Upload, det vil være 0,60. Så det skal være fandme hele det år jeg uploader. 9. Hvor køber du dit net henne? Jeg vil se hvor jeg køber mit net. Jeg køber fibernet, jeg får 30 net. Måske får jeg lidt mere, det er vel ikke sikkert. Og det er 10, det sidste spørgsmål. Men vi har stadig meget mere sådan kørende, hvis jeg skal helt ærligt. Hvor vil du helst have partner henne, hvis du kunne? Jeg ved ikke, hvor snakke vil Social Play, hvis jeg jeg synes det er et fantastisk sted at have partner. På Audition Game, så er det eneste jeg vil have partner fra. Jeg tænker bare sådan, jeg vil ikke have til. Jeg vil ikke have machine mig, hvis jeg kunne. Jeg vil helst have Social Play, for jeg synes Social Play, det har været noget rigtig godt. Så ja, altså Social Play, det er noget jeg kunne sige anbefale jer til dig, hvis du kunne være partner. Så mange egentlig også tror du kunne være. Ja. Jeg har ikke spørgsmål. Det var rent for det her. Jeg håber du har en rigtig god dag. Vi ses.
Husk at stille flere spørgsmål nu. Du ved, kommentarer. Ha' en god dag. Undskyld for baggrundsstøj, hvis du kunne høre noget. Vi ses. Det er godt. Siger.